alle sammen, og velkommen til Kendte Blogger med Lord the Christian. Hvorfor er der ikke nogen, der klapper? I dag har vi Olle... I dag har vi Olle med Bolle i studiet. Passe Bolle! Bror, var I lige, hvis en af hans forældre hørte ham, mens han filmede? Passe Bolle! Sidder han og snakker med sine boller? I de fedeste boller på køkkenbordet. Enten er han da blevet vanvittig, at han er begyndt at snakke med de boller, jeg har købt fra bageren i dag. Eller også er han da splitter ravne sindssyg, at han har kastreret sine klunker og synes, de pynter godt ud i køkkenet. Jeg er så taknemmelig for, at vi ramte 30.000 subscribers. 30.000 mennesker, der kastrerer sine klunker? Ej, jeg vil ikke fra den her planet. I bollearmy. Bollearmy? Ej, nu løber min fantasi der helt væk frem, og boller de også hinanden, eller hvad? Jeg er faktisk lidt dårlig til at tælle, når jeg er trukket. Trukket hvorhen? Jeg håber, boller, at de vil blive ved mig endnu et år. Ej, jeg skal fandme ikke have, mit hus kommer til at lukke det lemsmede med alle de boller. Den næste YouTuber er Clara Kjeldsen. Clara har den her video, hvor hun prøver at hjælpe os med at falde bedre i søvn. Afslappende tøj er blandt andet noget, man bør bide mærke i. Det er nemlig rigtig klart, fordi hvis du går ind og lægger dig i din fars astronautdragt. Nej, min far er ikke astronaut. Han tør nok op fra gulvet. Men med den der dragt på, så bliver det 5 minutter, da du skal rulle ud af sengen om morgenen. Og det er ikke fordi dragten den vejer meget, nej. Altså det er fordi, når du ruller ud af sengen om morgenen, så ryger du ned gennem gulvet, og så ender du i hænderne på din klamme, grimme underbog. I det mindste er du beskyttet i den der dragt der, hvis din underbog går i leader mode. Så ja, tak Clara, fordi du redder os fra at blive voldtaget om morgenen. Afslappende musik er også godt. Ja, altså det vil redde dig fra at få et hjerteanfald til, hvis en person kommer ind og gerne vil sige godnat til dig, mens du lytter til musik. I dag har vi også Selina Lee i studiet, som skal snakke om ting, jeg hader ved offentlig transport. Jeg kom faktisk til at forudsage, at en fan kom til at hade offentlig transport. Jeg står og snakker med ham ved Viborg station, lige indtil min far peger ud af døren. Jeg skulle lige finde ud af, hvad for en der var bedst. Er det ikke jeres tog, der kører der? Og så regner de gennem buske og hegn og krokodiller og kviksand, og så misser de stadigvæk deres tog. Selina hader vist også, når en person kommer op og siger, at den plads, du sidder på, er reserveret. Ja, der er fandme ikke noget værre, når vi låser fra sin plads ned til ham der sidder bagved. Hey, der er plads ved mig. Kom du bare her og hyg dig. Hun synes også, det er mega irriterende, at bussen kører, inden man når at sætte sig. Jeg synes ellers, hun redder rimelig godt her, så hun lander der i solen og det hele. Hvis det var mig, så var jeg bare flået ud af vinduet. Ind i armene på min klamme, grimme underbo. Ellers har jeg bare reddet den ved at sige, at jeg var ved at, du ved, træne min mus. Ugens overset er Mark the Cool Bro. Jeg synes, han fortjener et skub på grund af hans fantastiske lydkvalitet. Og så har han den der vildt sexede måde at snakke på. God dag sammen, og velkommen. Den der rytme der, altså, jeg ved ikke, hvad det er, men for satan. Ej, okay, nu er det ikke fordi, jeg håber, at hans stemme bliver brugt i fremtidige filmtrailere. Næste sommer, et helt nyt eventyr. Ej, tjek ham ud, han står nede i beskrivelsen. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I overhovedet så hertil. Husk endelig at like videoen og dele videoen med en ven og kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer, hvis videoen gav et godt grin. Der er også diverse links, I kan følge ned i beskrivelsen. Vi ses i den næste video alle sammen. Hvad vil du helst være? Hitlers slave? Hitlers slave? Eller at din far banker dig 7 gange om ugen? Altså nu er det sådan, at Hitler han er rimelig død, så... Ja, jeg er nok nødt til at blive slået af min far. Vil du gerne? Nej, egentlig ikke. Nå, okay. Så tager den anden for helvede.